der er nogle politikere til stede, de har inviteret hele kommunalbestyrelsen, men Venstre, de dukkede jo op sidst og var faktisk pænt repræsenteret og interesseret i, hvad der foregik herude, men hvis der var en, der markerede. Ja. Har du noget at sige dernede? Jeg kan ikke huske, hvad der hedder, men jeg kender dig godt i øvrigt. Ja. Kan du ikke komme op til mikrofonen? Vi er ikke ude på, og det synes jeg også, vi skal understrege. Der skal ikke være nogen lønstemning mod kommunalpolitikere her. Nej. Så der er nogen, der dukker op. Det er jo rigtigt. Nej, men altså, I ved jo godt Venstres holdning til det her, og I ved jo også, hvor meget magt vi har. Men jeg synes, og det synes vi i Venstre, at det der frie initiativ til at prøve at skabe noget, det vil vi godt ligesom følge op på. Og jeg er helt enig med, hvad der nu var jeg også til møde sidste gang. Jeg er helt enig om, at især herude i Sonnerup, der er skolen enormt vigtig, fordi jeg er så gammel, så jeg kan huske det, der blev bygget herude, og hvordan Sonnerup var inde. Og det er jo en meget speciel udbygning, der blev lavet i Sonnerup. Den blev vel tredoblet inden for meget, meget kort tid, så den har ikke haft det forløb med ligesom stille og roligt og udvide sig som Ejby og Kirke Hyllinge og det. Og derfor har skolen været meget vigtig. Og jeg kan godt forstå, at hvis skolen forsvinder herude, så bliver der altså noget øde. Så jeg synes, det er rigtig godt af jer, at I prøver at kæmpe for at få en løsning. Vi må desværre bare konstatere, at der er taget en afgørelse med skoleplanen, men den anden her, den kan jeg ikke lige helt gennemskue, det der bliver sagt nu med, om man vil prøve at forhindre det eller ej. Det kan jeg ikke lige nu. Nu skal der være møde, og så må vi jo ligesom se, hvad der kommer frem. Men jeg synes ellers, at jeres oplæg, jeg synes, det er rigtig godt. Det synes jeg. Og det vil være rigtig ærgerligt, hvis ikke at I kan skaffe nogle lokaler. Men jeg hørte hele dit indlæg sidste gang. Jeg synes virkelig, det lød rigtig godt som en løsning. Jamen, det er vi glade for, men det kunne faktisk godt være, at du måske kunne hjælpe os lidt til at forstå den politiske proces, fordi nu skal vi jo finde ud af, hvordan vi ligesom skal... Vi bliver nødt til at påvirke det udvalg, der skal have med i morgen. Og det kunne være, at du havde nogle idéer til, hvordan man kommer frem med nogle budskaber. For jeg ved, at Flemming Jensen har jo også samme holdning, som du har, at det er faktisk et godt initiativ. Men I har jo ikke desværre, kan man sige, hovedparten af stemmerne i dag. Men omvendt, så er der ikke så mange, der skal rykkes på i kommunalbestyrelsen for, at man kunne få en majoritet mod Blå Blok eller jeres politik, så vidt jeg forstår. Altså den måde, når der er så kort tid, det er jo at skal påvirke politikerne direkte. Altså det er den eneste måde at gøre det. Hvad tid er det møde i morgen? Ja, det må jeg ærligt. Jeg ved ikke lige tidspunkt, for jeg sidder ikke ved økonomiudvalget. Jeg tror, at nogle gange så er det om formiddag. Jeg er ikke sikker, men jeg synes, jeg så på nettet, Alderslev skole. Kan det være rigtigt kl. 15? Men jeg altså, det foreslår under men altså, det er på politisk direkte, og der har jo også været, jeg kan huske, Sæbe skole var meget aktiv. De mødte jo op, da skoleplanen på Rød, og I var der også. Men især Sæbe, kan jeg huske det. Ja, det har været rigtig aktivt. Men spørgsmålet er, om vi skulle lægge bare lige en... Nu er der lige spørgsmål... Ja. Jamen er det ikke bare at finde ud af, hvornår det møde er i morgen, og så ved hvor mange der kan komme, og så må folk... Altså
Og altså, vi kan jo sidde og tale herfra til juleaften, men mødet er i morgen. Det er rigtigt, men nu skal du høre, Karen, det er... Hvor påvirker det er det, at vi møder op? Ja, det kan vi nok ikke, fordi det er et økonomiudvalgsmøde, så det er et lukket fest. Der hvor festen er åben, det er kommunalbestyrelsesmødet, det er den 30. Og det er, altså, vores... Hvad siger du? Jo, der er beslutningen, alt den lige taget. Den bliver jo reelt set taget på udvalgsmødet, ikke? Med mindre der bliver kunne, og det gør der nok ikke på kommunalbestyrelsesmødet. Altså vores erfaring med de få gange tidligere, vi har været involveret i de her ting, det er jo, at når tingene er besluttet på et økonomiudvalgsmøde, så er kommunalbestyrelsesmødet, det er en ren skueproces. Altså der sker ikke noget som helst. Det er bare højtlæsning for alle, og alt er klappet af på forhånd. Så der sker ikke nogen ændringer der. Så det er i morgen, det foregår. Ja, det er okay. Jamen, jeg synes, der er en ting, der er lidt sjovt i det her. At, inden der var kommunalvalget sidste gang, der kan jeg huske, at den blå del, de gerne ville afskaffe Kirke-Sonnerup-skolen. Så fik vi en anden politisk dagsorden på Rådhuset, fordi at de ville bevare Kirke-Sonnerup-skolen. Det er så den dagsorden, der nu vil sørge for, at man kan lave en privat skole. Det er jo en underlig form for kommunalpolitik, vi har i kommunen et eller andet sted. Men ja, det har du sådan set ret i også, og vi kan også spænde lang inde på det der, men det er som jeg siger, når argumenterne holder op, så starter politikken. Ja, men det er lidt skræmmende et eller andet sted, at man nu modarbejder det egentlig. Ja. Nu vil jeg ikke sådan diskutere, hvad jeg kommer lige til at påpege, at Venstre har aldrig vil lukke sommerskolen. Men vi, der var et andet parti, som vi samarbejdede med, og der kan godt være kommet nogle røster omkring det, men Venstre har aldrig gået ind på at lukke. Ja. Ja, Morten Prehn, en kommentar og et forslag. Altså jeg synes jo, det er jo rystende, som du fremlægger det nu med lokalerne. Det er desværre ikke så overraskende, hvis man har fulgt med i forløbet omkring skoleplanen, så er det jo dybest set rystende forventeligt, at både administrationen og formentlig også den politiske del af kommunen, at de agerer på den her måde. Og for mig at se, så svaret fra Kirke Sonnerup og fra borgerne i Kirke Sonnerup, det må sådan set være, at jamen, hvis der ikke bliver stillet lokaler til rådighed her, jamen, så finder vi en anden lokal løsning. Så kan det være, at vi ikke kan placere en skole så tæt på Kirke Sonnerup, som vi gerne ville, netop lige midt i Kirke Sonnerup, så bliver det et stykke væk fra, indtil der bliver lokaler ledige her. Meget plads, hvor mange kvadratmeter ejer det sådan noget? Altså vi skal bruge 600 kvadratmeter, noget i den omvej, ikke? Og 1000. Og 1000 vil være godt, ja. Altså, men det der har været vores argumentation hele vejen igennem det projekt her, det er, at vi har haft nogle prioriterede løsninger. Og første prioriteten har været at få lokaler her på skolen, fordi det er simpelthen det oplagte emne, eller det oplagte valg. Det er bygget til det, og så er den ikke længere. Anden prioriteten har været, da der ikke var nogen plan for fritidshjørnet derovre, fordi Firkløvskolen skulle herover. Det var så, at vi kunne købe eller leje den bygning i stedet for. Der kunne vi godt klemme os ind over. Og så har vi stadigvæk lokaler lokalt her i lokalområdet. Vores tredje plan, det var at etablere noget ved på Sargårdsskolen, sammen med Sargårdsskolen, eller simpelthen udvide ved på Sargårdsskolen. Og det kræver selvfølgelig nogle forskellige beslutninger, også for Sargårdsskolen. Så de i øjeblikket, så går de og venter lidt på at se, hvad der sker her, ikke? Fordi deres beslutningsproces er afhængig af den her beslutningsproces kommer. Men det er jo den tredje løsning, som vi måske skal til at begynde at kigge på, det er, hvordan får vi etableret et system, så vi rent faktisk kan få flyttet vores børn ned på Sargårdsskolen. Der er mange herfra, der er nede i forvejen. Altså jeg ved, der er for Lejre Kommune, er der 4-25 stykker, som går på Sargårdsskolen allerede. Så det er jo et oplagt sted at blive hen. Problemet er bare, at klasserne er stort set fyldt op dernede, så der er ventelister på alle niveauer. Så det skal der tages nogle stilling til, for at man kan løse det problem. Men det er jo den plan C, som vi må tage op af skuffen, og kommunen stiller sig fuldstændig på bagbenene. Alternativet, det er jo, at man vi har jo talt om en anden plan, 2,5, som B,5, eller hvad man skal kalde det for. Det var at sætte en pavillonskole op,
der er jo 10.000 kvadratmeter boldbane heroppe bag, som ikke bliver brugt til noget som helst. Så man kunne godt, i princippet kunne man godt se sådan en pavillonskole op. Men det er altså rimelig meget oppe i bakker og kræver ret store investeringer. Så det er altså den tunge vej. Det vil ikke være mere oppe i bakken end arbejde. Nej, men det koster mere, ja. Det koster lidt mere. Men ellers er du ret. Ja. I den retning, jeg ved ikke, om I har læst på nettet lokalvisen Hornsherred. Jeg sidder bare og tænker, at kommunen har valgt 2 veje for at sørge for, at de her privatskoler, dels i Sætbjergshøj og dels hermed ikke bliver oprettet. I Sætbjergshøj, der går man ned og siger, at vi vil godt sælge bygningerne. De vil så have 7 millioner for noget gammelt lort deroppe, der er vurderet til måske en tredjedel i frihandel. Ikke? Ja. Det er så den ene måde at sige nej på. Og hernede, der siger vi så med alle mulige krumspring, at nu skal det bruges til alt muligt. Så de vil ikke have privatskoler, hvis de på nogen måde, og så koste, hvad det vil nærmest, kan blive fri. Det har du så gjort fuldstændig. Og den er bare ikke længere. Altså, så kan vi hoppe og springe. Så vil jeg bare opfordre til, at næste gang der er kommunalvalg, at vi så lige måske prøver at vælge nogle politikere, der er lokalpolitikere, ikke? For der er fandme langt til valgsøg op i Bødebæk, selvom vi lige har fået en ny cykelsti. Så ja, det må vi jo se til i 13. Du har spørgsmål. Jamen, altså, jeg kan jo kun se en vej, og det er jo, at de vil åbenbart gerne lege konger og dronninger. Men så synes jeg, det skal have lov til at plads lidt med ting. Kontakt. Er TV2 til stede? Sten er lige endnu bedre. Så kontakt pressen, og så vi synes det. Ja. Den derinde på Storsvangen skulle bruge det på højtaler, og man må gøre det et andet sted. Undskyld. Ja, undskyld. Jeg har bare borgmesteren i røret. Ja. Det var temmelig nyt for mig at høre noget om 35 millioner vil vi bruge på at lave det her. Jeg hedder Annette Vinding, og jeg sidder i kommunalbestyrelsen for SF. Og jeg har arbejdet som sundhedsplejerske herude i 30 år. Og jeg har været på Sonnerup skole. Jeg var meget forundret over, at I lægger ud med, at det skulle koste 35 millioner at bygge om og gøre kommunalbestyrelsen til en bestyrelse, der er imod, at privatskolen skal opstå. For det er faktisk ikke korrekt. Men der ligger et oplæg til mødet i morgen, som du lige kan læse. Og så kan du lige kommentere på det, når du har tid til at læse det. Jeg synes, at færdigt får mulighed for det. Og mens skal vi tage spørgsmål ned bagfra. Det er indstillingen fra administrationen. Ja, men det er jo ikke det samme som, at kommunalbestyrelsen er imod, at I laver en privatskole. For det er vi ikke. Men vi har sagt, at der er indstillet til noget helt andet, end det, der har været lagt op til. Det er muligt. Det står faktisk i overskriften på sliden her, så det er rigtigt. Det er helt klart, at det er indstillingen fra direktionen til økonomiudvalget i morgen. Anders Øjebæk, vi har lige en, der markerer mere nede bagved. Der er ved siden af. Nej.